starter lige nu. Kæft, du er grim. Velkommen til... Hvad kalder vi det? Den ultimative gede challenge. Yes, alle sammen, velkommen til den her video her. Jeg sidder lige alene her i framen, fordi at alle gutterne sidder faktisk bag kameraet her. Må I høre? Yeah! Yeah! Vi skal altså i gang med den her video her. Det der kommer til at ske, det er, at jeg simpelthen dommer i den her video her. Hold lige kæft en gang. Han har kikhost, ikke kig på ham. Så jeg kommer til at sidde her i hele videoen. Og så får vi altså to af gutterne ind og sidde på de her to pladser. Det der så kommer til at ske, det er, de skal battle i, hvem der kan blive siddende her i længst tid. Og har jeg altså et stopur her på 5 sekunder, så skal de altså lave en udfordring eller sige et vis antal fuglearter eller et eller andet, ikke? Så hvis ikke man når det, så bliver man altså smidt ud, og så er det næste gut, der kommer ind. Men hvis man klarer det, eller har svaret på det, man nu skulle, så skal man altså bare smadre på den her. Så er du så klaret det, så må du blive siddende. Men hvis ikke du når det, så skal du altså ud, og så er det næste guds tur. Men lad os bare komme i gang! Bring de første to gutter ind! Han er stor, han er mægtig, han spiller fodbold, han laver ikke nogen videoer. Jonas Krøyer! Jeg laver så lidt videoer, jeg er nødt til at være med i de andre. Vi skal have en anden modstander ind! Ja, hvem er den værdige modstander til Drøyer? De begynder at løfte fødderne. Det er en på fire okay, ben. Er der nogen, der gider at komme op, eller hvad? Ja. Åh, modstander han er den højeste mand i verden! Nej! Jeg er ikke varm, mand. Nå, vi er klar. 5 sekunder. Ej, ikke endnu. Lige inden video starter helt, kan vi så ikke nå op på 10.000 likes på den her video her. Det kunne være fuldstændig fantastisk. Præcis, okay. Det er sådan en krav, siger. Hvis ikke du er abonneret på kanalen nu, så skynd dig herned. Vi gør os super, super glade. Steg, sats papir. Okay, Mads, du starter. Okay, Mads. Nævn 3 gutter i video, der er lort. Du må ikke nævne din egen. 5 sekunder. Alle drøjs videoer. Jeg kan ikke finde på 3 titler i 5 sekunder, men jeg går ind i panik, jo. Ja. Ud. Røj, elsker dig. Du laver gode videoer. Nej, gør lige sådan her. Ja, det er præcis, ikke? Hvad er næsten levende bitte ind? Tak. Ja, Jeppe. Ja, giv lige hånd en gang. Det er altid godt. God stil. Det var hurtigt. Du skal lige få det. Så er det din tur. Du skal nævne 3 slags lys. 3 slags lys. Der er stringlys, der er el-lys, og der er LED-lys. Og pærelys. Og numselys. Det nåede du ikke. Jo, du var langt til at reagere. Kan vi lige få den i slow? Jeg trykker faktisk stop, og så trykker jeg start igen, fordi du havde ikke trykket på den der. Ja. Så jeg siger ud med, siger I et rør. Ud med drøjer! Ud med drøjer! Når jeg siger ud, så siger vi drøjer! Ud med! Ja, du kan godt mærke, at jeg nu kommer den bredeste af alle sammen. Oscar! Jeppe, du skal nævne 5 slags grøntsager. 5? Okay, stop. Gulerod, kartoffel, pastinak, agurk, tomat. Jeg stresser det lort for helvede, mand. Hej. Velkommen til. Jeg hedder sikkert Benjamin. Oscar, du skal nævne 3 danske rockbands. Metallica, Gasolin, Medina. Gasolin? Fuck, hvad ved jeg, hvad fanden? Men Medina, de kan også spille rock. De har da også guitar og sådan noget. Kun for mig, kun for mig. Okay, næste levende billede. Benji, du skal nævne 1 godt argument for, at du skal vinde. Jeg er bare flottest. Okay. Det var kraftigt med hurtigt. Jamen, det var rigtig hurtigt, faktisk 2,1 sekunder. Du er inden for tiden, vil jeg sige her, men altså, det er lidt dårligt argument. Ud med den, yeah. Kan ikke få lov til at sidde, så han får en bajemand? Få en bajemand. Kan? Yes, man. Det er Tobi. Fuck, er det også, du laver, mand? Slap af, jeg har content i marken. Tobi. Elias. Du skal nævne 3 forskellige sprog at sige hej på. Hola, hello, hej. Ej, den døder dig! Nej, den... Han smadrede næsten gedden, synes du ud. Nej, det er rigtigt nok. Du har vundet her. Mads, er du klar? Jeg er klar. Du skal nævne 3 byer i Sverige. Stockholm, Malmø og Okay. Hammerby! Du har taget af benene. Helvede, benene. Tobi, du er stadig med jo. Det er ret vildt. Tobi, du skal nævne 3 lande i Afrika. Nigeria, Kenya, Sydafrika. Sydafrika? Er det et land? Ja. Jeg tvivlede også, at jeg bare ikke sige noget. Okay, den er god nok. Jeppe, du skal nævne... Sådan der. Sådan, mand! Jeppe, du skal nævne 4 ting, du kan få lavet på din krop. Bryster, røv, øjne, næse, mund. Han nævnte 5, er det ikke forkert? Ja, jeg nævnte 5, men det var 4 ting, sådan der øjne, det kan man ikke få lavet, så retter den lige. Det er modtaget. Det er modtaget. Tobi, du skal nævne 3 julesange. Last Christmas, nu er det jul igen, højt på 30 sekunder. Tobi! Tobi!
Ud med ham! Han er lige at op, jo. Fucking lorte. Så er det også to igen? Jeppe, du skal tage dine sokker i munden. Der er bare den ene sok. Bare den ene. Okay, du klarer det! Det var faktisk lidt halvulækkert. Skal jeg hurtigt tage det op? Så er du lækkert. Er vi klar? Vi glemmer lidt. Drejer! Jeg skal ind i mig selv. Du skal ikke give mig sådan en chok. Nævn tre videoredigeringsprogrammer. Final Cut Pro, iMovie og Final Cut Pro. Tony Vegas. Jeg sagde sgu de samme hele tiden. Tony Vegas, Final Cut og iMovie. Du misbrugte den lille smule. Du skal ud på. Nej, tiden bliver her. Tiden bliver her. Så er det mødes igen, hva'? Jeg er jo faktisk champion lige nu. Jeg bliver faktisk bange. Pulle, lad være med det der. Lad være med det der pis. Ellers ryger du ud, mand. Jeppe, du skal nævne tre YouTuber, der har lavet tøj. Josefin Simone, Emil Brissing og Frederik Truslev. Okay, du er klar. Ja! Sorry, Oscar, nævn tre Minecraft-vlogs. Redstone, Hearthstone, Cobblestone, Wood. Fuck, hedder det. Okay, det er rigtig nok, Ja! Jeg spiller sygt meget Minecraft. Den klar. Okay, Jeppe, nævn tre fodboldhold i Holland. Det var en hyggelig måde, ja. Vi ses, ikke? Godt forsøgt. Oscar, ja. Du skal nævne tre catchersports. Badminton, håndbold, nej. Tennis, klaver. Ja. Ved det ikke, altså. Benji, du skal nævne tre Fortnite-danse. Floss, smosh, fox. Ja, det ved jeg ikke. Altså, Mads, du skal lave fem dyrelyde. Miau, woof, moo, meh, wow. Nej, har jeg sagt hej? Hey. Jeg ved heller ikke, mand. Bro, vi Toby, ja. Toby, du skal lave to mavebøjninger. Jo. Shit. Okay, du klarer det. Hold kæft, fedt med snørter. Jeg ved godt, den ikke var god, men jeg var fandme glad. Nøj, bare andet, der skete. Ja, jeg kigger ikke, bro. Jeg kigger kun på den flot trøjen på. Bro, du skal nævne tre gulde videoer. 1 kilo slik, Twister Challenge og Pool Mærkelig Terning Crazy Challenge. Jamen, det var tæt på. Du nåede det fandme! Det er dig, Tobi. Du skal nævne fire typer pålæg. Chokoladepålæg, rullepøls, smør, mig. Oh. Jeg giver min hånd her. Jeg synes, du er flot. Jeg var tæt på. Nu er det fandme min tur til at vinde. Det er først dig. Det er rigtigt. Drøjer, du skal give din modstander en high five. Det gjorde det. Jeg dyster kun mod mig selv. Ej, det gør du ikke. Ud med dig. Ud med dig. Ej, grisen. Benji, du skal gå ud og twerk. Helt vejen ud. Du er syg. Ja, nu nåede det, mand. Jeppe, er du klar? Jeg er fucking klar. Du skal give high five til alle gutterne. Jeg nåede det! Ikke. Prøv lige at give Jeppe en hånd her. Du skal nævne tre steder, skorstøj byer, vi har været til Gunnar Weekend. Nykøbing, Marieløst, Odense. Okay. Oscar, du skal nævne tre ting, man kan arbejde som om natten. Politimand, brandmand, hospital, smider bare, der hjælper køre. Halløjsa. En sikkert smider på gangene. En, der kører i. Ja. Sådan, drøje. Benji, du skal hente en kugle fra poolbordet. Nej, hvor er du hurtig, mand! Åh, du nåede det lige! 3 millisekunder. Okay. Og jeg håber ikke, jeg får det. Nej, ikke. Oscar, du skal nævne tre farver. Blå, grøn, solrød. Ej, det var simpelthen for let. Nævn tre mere. Lille lysblå grøn. Okay, du nåede det lige præcis. Benji, nævn tre måleenheder for vægt. Kilo, gram, milligram. Oscar, du rydder nu. Hvorfor? Nævn tre Instagrammer med mere end 10 millioner følgere. Kyle Jenner, Ronaldo, Lamar. Pis. Ja! Oh! Hvorfor skal jeg ryge ud så? Vi smider jeg begge to ud. Ud med. Har du svaret rigtigt endnu? Nej. Derfor så starter vi også med dig. Du skal nævne tre hold, som er i top 6-listen i Super League. Jeg skal komme i den AGF. Okay, shit, jeg er ikke engang startet tiden endnu, mand. Okay, bro! Du når lige over i rundt. Yeah. Okay, Tobi. Nævn tre byer, vi har holdt Gunnar Weekend i. Det har vi jo haft. Odense, Nykøbing. Fuck, det er så godt. Bro, du nåede det ikke på slaget. Mads, du skal tage tre shots. Okay, shit.
Okay, hvis han tager 3 shots nu, så tæller den. Jeg tager bare 3 tårer. Fuck, jeg er ude. Nå. Hold da. Drøjer, du skal nævne 3 type træer. E-træ, birk og grantræ. Okay, du nåede det. Iskold. Jeppe, du skal nævne 5 pigenavne med C. Camilla, Christine, Christine, Karen og... Nu trækker jeg bare rigtig langt ud. Jeg skal lige finde på den sidste. Cassandra. Okay, rolig. Yes, det var simpelthen videoen for i dag. Tusind tak, fordi I har set med. Og hvis I gerne vil have en par 2 af det her, så skynd jer lige gå ned og smide et like. Det vil gøre os super, super glade. Skud til Sidemen, ikke? Ja, skud til Sidemen, og alle de andre har lavet. Og alle har lavet. Telefonflip. Vi har lavet en masse videoer sammen med alle de drenge her i løbet af weekenden. Og deres kanaler vil simpelthen være linket hernede i beskrivelsen. Så hop ind og tjek deres videoer ud. Kom nu til subscribe-signalen, hvis du ikke har gjort det nu. Vi er så tæt på 250.000 subscribers. Så kan vi lige komme derop. Det var pissefedt. Yes. Og lad os like videoen, hvis du godt kunne lide den. Og så ses vi bare i næste video. Vi ses!